Trump. Spis færdigt og kold. Hvorfor sidder I på kameraet nu? På knappen her. Sådan. Jeg må lukke det her ned for natten, ikke? Jeg må lige finde det område igen i morgen. Der er sådan en hak ind. En hak ind, der er den der lufthavn, der hedder Cesriem Lufthavn. Så kan jeg så huske det der med lufthavn. Klokken er 12 nu. Så skal vi gå i seng. Så går jeg lidt sultne selv. Jeg har spist bare 3 gange nu. Jeg har spist røde kartofler, pølser. Flæskesteg. Og 800 gram kartoffelsalat. Og yoghurt. Så ligger lidt kartoffel sådan lidt her. Så lad os komme sent. Så må jeg fortsætte i morgen. Det er sådan lidt dessert. Jeg meget video i dag. Så må jeg gå i seng og så må slappe af i morgen. For jeg kan ikke gøre det her hver dag hele tiden. Fordi jeg får stresset det her. Og så står varmt og for varmt. Jeg har lyst til at kigge på det der ørken, der er så glad for, at jeg fik gjort.
Er der pænt og rent? Så hele tiden jeg skal et eller andet, så stopper du det der knæder. Så er der pænt af. Lige bruse på det der, jeg skal lige have deroppe også. Og jeg vil også have fedtet igen. Og det pus, fordi jeg skal se start track måske lidt. Skal vaske hænder, fordi mine fingre er fedtet lidt. Op. Så er der rotten her, så skal man tage det op, og så falder det ned hele tiden. Den falder ned hele tiden. Altid. Sluk og luk og luk, og så mangler den her. Så var vi alligevel ikke færdig, skal lige op der og luk. Sluk og luk. Og luk. Skal også lukke. Lukke den her så. Så vil jeg gå ud og lens. Og hvad skinner igen?